Hej Anne-Sophie, mit navn er Frederik. Jeg står her i Thailand. Fantastisk dejligt vejr, og vi ønsker dig mange, mange gange tillykke med de 18 år, og håber, du får en fantastisk dag og ikke laver alt for meget ballade ude i byen. Hej Anne-Sophie, vi vil ønske dig stort tillykke med din fødselsdag, og du skal huske at køre divastilen. Men ikke så voldsomt, så du ikke er til at holde ud med, ligesom nogle af de hallo, andre. Hallo, stort tillykke. Ja. Jo, Anne-Sophie, sidder lige her, og jeg vil bare ønske dig rigtig mange gange tillykke med fødselsdagen. Og ja, fyr den af, og du ved, pas på alle de ting, som ej, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Rock and roll, okay? Tillykke. Anne-Sophie, stort tillykke med de 18 år. Jeg står her i varme i Mexico, og jeg har lige fået at vide i Øresneglen, at du skulle være en rimelig hottie. Så vi mangler dig nede, men jeg vil sætte mig her ved poolkanten, og så bare vente på, at du kommer. Måske ses vi næste år. Tillykke med fødselsdagen. Hej Sophie, det er Amalie her. Jeg vil bare ønske dig 1000 gange tillykke med de 18 år. Og jeg håber, du får en fantastisk dag, og pas på dig selv. Hej Anne-Sophie, du får lige en lille hilsen fra Sunny Beach fra Flotte Fyr. Jeg synes faktisk, du er pisseflot. Jeg har lige set billeder af dig, og jeg hører, du snart bliver 18, så stort tillykke med de 18 år. Så håber jeg, vi ses på min tequila-bar, så skal jeg nok give dig 18 shots. Hej Anne-Sophie, det er Amalie. Og Nikolaj. Fra Fristet. Yeah. Og vi vil bare ønske dig tusind tillykke med din 18-års fødselsdag. Det er jo en stor dag. Så er du gammel nok til at gå i byen og hygge dig med os andre. Vi giver en gin og tonic, hvis det er. Det gør vi Hallo Anne-Sophie, jeg håber, du har det fabulous. Tillykke med de 18 år. Og jeg håber, du kommer til at nyde livet. Gå ud og få masser af pølse. Det vil jeg i hvert fald gøre. Og pas på dig selv. Brug kondom, for ellers får du klamydia. Stort kys herfra. I love you. Tillykke med fødselsdagen, Anne-Sophie. Hej, tillykke. 18 år. Tillykke. Hej Anne-Sophie, tillykke med fødselsdagen. 18 år, det er for vildt. Så er man flyvende. Så er man jo også ved at blive rigtig voksen. Og nu kan man en masse ting. Super, super cool. Jeg håber, du får den fedeste dag, og jeg håber bare, du får det vildeste år. Det er helt 100 på, at du gør. Jeg vil bare give dig en lille fødselsdagshilsen hernede fra Sunny Beach, hvor jeg står nede i fantastisk vejr. Jeg håber, at du får en vildt, vildt fed aften. Hej Anne-Sophie, det er Rikke fra Paradise Hotel, som jeg ved, du ser. Jeg vil ønske dig rigtig, rigtig hjerteligt tillykke med de 18 år. Jeg håber, du får en super fed dag, og bliver ved med at se Paradise Hotel. Kan du passe på dig selv? Hej hej. Hej Anne-Sophie. Tusind tillykke her fra mig, Linse, og nogle kys. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag og et rigtig dejligt liv, og husk at tro på dig selv, min skat. Hej.